Ja, vi har bare været med i dag, og ja, det var ham, der leder introen. Hvis I ikke allerede har gjort det, i hvert fald, bare med at starte på YouTube. Gå nu ned og subscribe til ham. Der er, jeg spammer 5 links dernede, så gå ind og subscribe for det. Tænker du ikke, vi skal ned og lige få fanget vores svar, og lige vise, hvad der er sket med den dernede? Fordi vi er jo 2 personer, så jeg tænkte, tror Batman, du kan lige tage det her, Batman. Hvis du så har den her del, så tænkte jeg bare lidt, Batman, han er Batman, vi er 2. Jeg tænkte, kan vi så ikke lige få en lille smule frem her, og så fik vi det her, og så er der en del dernede. Men inden da vil jeg lige vise her. Vi kan simpelthen købe adgang til en charming til, hvor det koster 1 million, som vi sikkert har tænkt os at gøre her, ikke? Det er jo sådan, så vi ikke bare rank up, tænkte jeg i hvert fald. Og vi har også fået farmet en lille smule, så vi har omkring 10-11 stacks brød. Så der er lidt, vi lige kan gå ned og sælge. Så har vi en masse poletter. Der var en, der en går tømte donation-kisten. Der lå 3 rækker de her poletter cirka. Det var helt sindssygt. Ja, som vi så lige vil dele op. Jeg ved ikke, har du nogen penge? Ja, 377.000. Hvordan? Nå, det er jo også lige meget, det var godt. Jeg har i hvert fald 0. Så ja. jeg har i hvert fald ikke nogen penge, hvilket vi helt højst sandsynligt får lavet om på den her video. Eller jeg ved, vi får lavet om på, medmindre vi dør selvfølgelig. Men jeg tænker i hvert fald, når vi... Hvad så? Ja. Og Batman han har også lige fået lagt... Når den her video... Åh, trist. Når den her video kommer ud, så er har Batman nok lagt sin første video ud, har du? Jeg har i hvert fald lige lavet et fornøjeligt sammen, hvorfor ikke altså. Jeg prøver også lige selv at sætte mig ind i lidt. Men jeg må, for jeg gider have på min YouTube-kanal, de fremmede, jeg laver, så skal jeg lige have nogle effekter. Så jeg skal lige finde nogle. Ligesom det der ild og sådan lidt, der kommer ind over. Men hvis du dropper mig til Dread. Var der ikke mere? Jeg tænker nej. Så laver jeg fald lige lidt prøv. Der får altid en stack og 12. Vi kan se her, der er en masse brød. Oh shit. Og hvis jeg kigger i den her kiste, jeg kan se, at vi har en masse poletter. Men hvis jeg kigger, lad være tømten. Ja, vi skal vise. Okay, så har vi den her kiste, en helt dobbelt chest. Og så er der en masse af jer, der faktisk har været henne og givet sådan nogle ting. Hvilket egentlig er super dejligt, så hvis du hjælper lige med at tømme den, for eksempel. Der er faktisk også det poletter. Der var lige 2. Skal vi se, om vi kan ramme en enkelt ned? Det kunne jo være meget nice. Vi bliver nødt til at gå op på kisten ovenpå. Det kan være, at vi skal opgradere et chest room hernede. Hvem ved? Jeg skal lige, ja. Jeg tænker... Skal vi ikke have taget vores skepsis egentlig? Nej, vi prøver at spise sådan noget, hvis vi finder nogen. Men ellers tænker jeg ikke rigtigt, at vi... Gør det. Nu skriver bare lige sådan der rigger, ikke? Okay. Så skal vi se, nu skriver folk sikkert noget, eller måske eller noget. Batman, du sagde, du var vildt til PP. Er det? Okay, nu okay, rejsen, så jeg, vi tager til at starte med, og så tager vi dykker. Og så må jeg vende selv med det i hvert fald. Ja. Okay, der står en udfordring der selv lige nu. Han er der. Han er der. Ej, det der, det gider. Batman. Okay, han er simpelthen ved at 2. Nej, der var sgu, vi spiller pil. Okay, vi kommer ind i sådan, vi gider ikke dø med alle de her flitter. Åh, hvad? Ja, det var det. Og vi er nødt til at gå ovenpå for at lægge os på det eller ting ind. Det tænker jeg også, vi får lavet om til næste episode her, i hvert fald. Så vi har lidt mere plads i hvert fald, det kunne i hvert fald være meget, meget fedt. Skal vi finde ud af, hvor ham der står henne? Han er gået ind i casino. Okay, vi gider i hvert fald ikke dø med alle de her ting, vi lige går frem og tilbage med. Det ville være super noget, fordi... Jeg skal lige tage alle kits, altså mine ting, de stikker ligesom dine. Udforsker tager lige dykker to, jeg, så skal det trolde mig. Og det skal være 7 timer og opdagelse. Okay. Hvad var? Hvis jeg siger, du skal komme, så kommer jeg lige ind. Okay. Okay, sådan der. Jeg tror, vi kommer hen. Jeg tænker i hvert fald, at vi også måske skal have lavet noget, hvor vi får lavet nogle pots. Efter nu, man kan jo lave pots op.
hvis I ikke vidste. Der fik vi lige til at få lidt flere poletter. Og vi har jo også lige fået noget lapis, hvilket også er super fedt. Da man skal bruge det til at enchant. Så. Det kan vi også vise jer i videoen, hvis folk er oppe, hvis der er nogen deroppe, og vi ikke lige ved det. Jeg tænker, Banner, der er lidt brød her i hvert fald. Så tænker jeg lige, at vi gør sådan. Der. Er der ikke fem? Der, så du kan tage det der. Ja, jeg har bot. Jeg har bot. Nej, jeg tænker bare lige at tage en pot, en speedpot lige på dig. Og husk at gemme flasken. Fordi de... Ja, vi løber bare, mand. Kom så. Man er Speed Gonzales. Batman, Batman, nej. Bare løb. Vi går lige hen i, ind i det her rum. Vi kan lige vise for vejen. Det er her, hvor man, sådan... køber alle de her ting, og kan se en... En! Og jeg tænker, at stangen koster 25.000. Det er rigtig meget i hvert fald, når jeg tænker på, at jeg har 0. Nå, vi løber. Du ved godt, hvor BM er, og det vil jeg skal. Okay, hvad er der, Zoomer? Lad være slå. Tilbage. Det er inde i det der telt, og så er der en parkour dernede. Jeg husker, jeg har været heroppe et par gange før. Så er det helt andet bunden, mener jeg nok. Jeg ved, så er der en parkour her. Der. Og vi kom ind. Okay, wow, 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 wow. 64.000 for en stak brød. 64.000 for en stak. Batman kommer i hvert fald også lige ned, og så har du forsolgt. Super, så tænker jeg... jo. Nej, jeg tænker bare, at vi vil være parkour. Kun fordi jeg fikler. Jeg tror faktisk, at sådan der. Og det kunne egentlig være meget nice, hvis man kunne høste af vidt dig her. Når jeg tænker over det. Nej, men det er som... Du ved, strandet, ikke? De har det der op i hjemvendt. Det der Reedman Coast. Ja. Nej, jeg tænker, at vi lige køber 3 der blæsfors der. Eller jeg tænker bare, at du køber 6, efter du har nogle penge i forvejen. Nej, det handler mig. Lægger du bare mig? Okay, man lægger vi vandet tilbage, når han slet ikke, han ikke lægger mere, altså. Så i lægen i fikset, jeg tror det var serveren sådan lidt, vi prøver lige at relogge, så... Ja, så var det lykkes igen. Men jeg tænker, køber du 6? Yes, og der, der er en der. Team, løb! Jeg tænker, skal vi lige game til en række poletter der? Eller... Vi så har 12 poletter der. Og det er godt, vi kan tage bag en gang ind til BM. Eller nej, ikke BM, hvad taler jeg om. Der hvor man gambler. Men jeg tænker bare, at de her blæsfors, som kan løbe herned. Og så lad os tage 12 billeder. Vi ser, hvor mange er der. Okay, jeg tror, jeg har den nok her. Okay, jeg lægger lige lidt ind her. Det gør jeg i hvert fald. Og... der er 12 på her i hvert fald. Så skal vi bare smule her og gemme dem? Nej, det er ikke det der. Det er, vi kan tage bare en gang der, mand. Der var den en gang lige her. Vi vil også have meget nice for os. Så kan vi lige grab her. Og så er vi inde med. Men jeg tænker bare lige, at jeg kører en timeless af, at vi lige får fyldt det på det. Og så stopper jeg op selvfølgelig op, hvis vi lige vinder et eller andet godt. Så der kommer en timeless lige her. Godt, så fik vi i hvert fald lige gamle til ting. I kunne nok se, at jeg var i hvert fald ikke rigtig heldig. Det er da så lidt ærgerligt. Hej, hej. Hej, Scotty Boy, eller hvad du hedder.
Men ja. Yeah. Det synes jeg faktisk ikke. Han er ikke med på, jo. Nå, men hvor mange har du tilbage? Batman, han fik diamond hele tiden. Og så fik han guld. Jeg tror, jeg fik én diamond, og så var det iron resten. Hvorfor siger det, jeg så herop? Hvorfor siger det, jeg så herop? Nå, det er jeg så meget. Jeg tænker, skal vi smide ned af hytten? Og ham der, han skyder efter, hvad der er. Oj, der er en pil. Ej, det er en finish, han har. Nå. Men tænker jeg egentlig, var alt for den her video. I kan nok se, at vi har fået lidt ting. Det er egentlig bare donations, altså når vi har taget vores kits og sådan lidt. Det kunne være, at vi måske skulle prøve at lave nogle invisibility parts til næste gang. Og så kan vi gå under trolde lidt. Tænker du ikke det? Så hvis du kommer herop, Batman, så tænker jeg, at vi slutter videoen af. Nå. Men jeg vil i hvert fald sige mange gange tak for at sætte med video. Husk at smide like, subscribe igen til kanalen. Gå ind og subscribe til Batman, der bliver spammet hans link nede i... beskrivelsen. Så gå ind og subscribe ham. Hvis han... hvis han rammer... Hvor mange... Skal jeg sige 100 subs inden for de næste... ind... Gør det? Må du godt det? Nå. Hvis det er det, der gør, så må Batman gøre det. Ellers kan det være, at vi... så kan vi... Så finder vi ud af at lave en serie sammen, sådan hvor begge to optager. Så ja. Vi ses igen i bare næste video. Hej.